Jeg har valgt ammoniumklorid, som i daglig tale kaldes for salmiak. Formlen for ammoniumklorid er NH4Cl, hvilket betyder, at stoffet består af 1 ammoniumion og 1 klorion. Stoffets smeltepunkt er 338 grader, mens kogepunktet er 520 grader. Og da de her temperaturer de ikke er særlig høje, betyder det, at stoffet det er letopløseligt. Det kan man også se her i skemaet. Hvis man kigger ud for ammonium, og så ned og ramme klor, så er det et L, som står for letopløselig. I dagligdagen der anvendes stoffet til hårshampoo, smagsstof i madvarer og som ingrediens i rengøringsmidler. I mit første eksempel, der vælger jeg kobber som min positive ion og klor som min negative ion. Når de to væsker blandes, er det tydeligt at se her i reagensglasset, at der ikke dannes bundfald, og det skyldes, at de to væsker danner en letopløselig væske. Og letopløselige væsker, de danner ikke bundfald. Og jeg ved, at det er en letopløselig væske, fordi at man kan gå herind og finde en kobber, og så gå ned til klor. Og der er altså et L for letopløselig. Nederst her, der ses reaktionsskemaet med reaktanterne på venstre side af reaktionspilen, og produktet herovre på højre side. De to stoffer, der reagerer med hinanden, er altså kobber med en +2 ladning, og klor med en enkelt minusladning. Da der er den her forskel i de to stoffers ladninger, så sættes et total foran klor her, så ladningen den er den samme. Begge stoffer de er opløst i vand, hvilket skildres her i parentesen med AQ, som står for aqua. Og på højre side af reaktionspilen, der ses det produkt, som produceres ved blandingen af de her to stoffer. Produktet indeholder 1 kobberjon og 2 kloridioner. Og antallet af kloridioner er udtrykt her ved indekstallet. Og efter produktet, der ses igen forkortelsen AQ, og det betyder altså, at blandingen af de to væsker, den forbliver opløst. I mit andet eksempel, der vælger jeg jern som en positiv ion, og svovl der som en negativ ion. Når de to væsker de blandes, så er det jo tydeligt at se i reagensglasset, at der nu dannes bundfald. Og det er altså fordi, at blandingen af de her to væsker skaber en tung opløselig salt. Og det kan vi se, er det der skemaet her ved jern og svovl. T for tungt opløselig. Og nederst ses igen reaktionsskemaet. I det her tilfælde så har de to reaktanter samme ladning, så derfor så skal der ikke ændres noget i antallet af ioner. Begge stoffer er opløst i vand, som igen er markeret med AQ. Og produktet af den her blanding, den bliver altså 1 jernion og 1 svovlion. Blandingen det er et fast stof, som er markeret med et S i parentesen, som står for solid. Og når man blander de her to væsker, så sker der altså en fældningsreaktion.